Hej, jeg hedder Grete. Jeg har lavet en planche, hvor jeg vil vise, hvad fotosyntese er og respirationsprocessen. Fotosyntese, det er, når et sollyset fra selve solenergien, rammer et blad på træen, så bliver der lavet kuldioxid, CO2 og vand, H2O. Og det bliver så omdannet til glukose, C6H12O6. Og ud af det er så det, der får vores planter og træerne til at så vokse så store. Det anvender i hvert fald. Det gør sådan, at træerne og planterne bliver store. Det foregår i bladets celler, som kaldes for grønkorn. Og når vi så spiser korn og frugt og grønt, bliver energien frigivet gennem kroppens fordøjelse. Og så vil jeg snakke lidt om respirationsprocessen. Det er, når vi udnytter den kemiske energi, der er i maden. Det mad, vi spiser, det forbrænder vi. Og det vil sige, at vi frigiver den energi, der er i maden. Og denne proces, den foregår inde i vores celler. Og i den sammenhæng er processen noget, der foregår inde i vores krop. Og det er en del af vores en af dens livscyklus. Og i vores krop, i den celle, kan der være glukose. Og den forbrænder vi, eller omdanner vi. Og glukose, det er jo noget med noget sukker. Og det får vi jo også ud af det der træ der. Fordi der laver jeg også glukose. Men det var om fotosyntese og præsentationsprocessen fra Grete Jensen. Hej.